Oh, hej folkens. I husker nok vores notify program som jeg lavede her i det tilbage i september. Det var lidt en test, og den viste sig at være rigtig succesfuld. Der er rigtig, rigtig mange, der bruger det. Og øh, man kan se, at folk er rigtig glade for programmet. Så øh, jeg har lavet en helt ny version af det. Eller helt ny og helt ny. Jeg har fået brugt det nye layout, Google Chrome har til øh, notifikationer osv., så, så, der kommer, nu når notifikationerne kommer, bliver der vist et meget pænere billede, og der kommer også for eksempel, nu det nye en ny video, kommer thumbnailen med og sådan noget, så du har lidt mere, lidt nemmere kan se, hvad det er for en video, der er blevet udgivet og sådan noget. Det eneste, der er med den nye version, som nok, som nok ved, så opdaterer Chrome automatisk ens udvidelser, og øh, da vi gerne vil have de her thumbnails øh, med Betyder det at vi bliver nødt til at spørge om en ny tilladelse i add-on'et Og desværre betyder det at Google Chrome slår add fra Hvilket i lige skal gå ind, for jer der har det I bliver nødt til at gå ind i den her menu Så står der Robin Kajers, Crossroads Robin Samson Notifier, Requires new permissions Eller på dansk kan det være der står der, vi kræver nye tilladelser Og ved den det vil så bare sige Den nyeste version af Robin Kajers Notifier bla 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 Og så er det egentlig bare at den kan få al din data på robsorob.dk og img.youtube.com, og det er bare YouTubes billedservice, så vi kan ikke få adgang til noget andet end bare billederne, som der er på for formnedsene. Og ved at trykke på det, så kan du trykke på slå til igen, eller reenable, som det er på engelsk. Kluk. Og så er det slået til igen. Så ja, se, der har vi faktisk lige fået tre beskeder. Og øh, der har vi, øh, hvordan det nye, de nye beskeder ser ud. Og ja det var totalt meningen det der Det var slet ikke et tilfælde at det lige skete Men øh, der har vi det helt nye det layout Du kan se det er blevet meget pænere med ikonerne Og øh kan vi også se at nu der er der kommet thumbnails på Og øh, nu er der sådan en knap der at trykke her for at se på videoen på YouTube Så hvis vi trykker her Så kommer vi ind og ser videoen på YouTube Og for eksempel hvis nu det er For eksempel min kanal kan det være slide så kan du også gå og se den. Og det samme gælder for øh, Twitch og så, videre. så visionerne er blevet væsentligt pænere. Og der kommer thumbnails på og alt sådan noget der. Hvis I er en af dem, der ikke har Robin Samson Notifier endnu. Eller Robin Karsus Robin Samson Notifier. Så kan I gå ind på det her link på, på Google webstore Store. Eller søge Robin Karsus Robin Samson Notifier. Eller klikke i linket i bunden. Og så kan I installere det. Det kræver, at I har en Google-bruger. Desværre. Men... Øh, det skulle ikke gerne være noget problem, for det har de fleste. Og det kræver også at bruge Google Chrome. Jeg er konstant på udkig efter, om der er noget lignende til de andre browser, men indtil videre er den eneste browser, der har noget, der er tæt på det her. Det er Safari til, til Mac. Problemet er, at det kræver et 600 kroners medlemskab om året, og det nægter jeg at betale. Så øhm, ja, lige nu der er det kun Google Chrome, at det er muligt at få det her add-on til. Jeg generelt anbefaler Google Chrome Det fungerer rigtig, rigtig godt Så Ja, altså, jeg vil ellers bare sige rigtig mange tak for smed Og jeg håber også, at I vil installere Chrome samtidig Notifier eller, For det er virkelig, virkelig smart Og øhm, Det fungerer virkelig godt Så ja Ellers bare sige mange tak for smed Og ja, ser.